Jeg står vi foran hørepallerne, og herover er fredsmuren. Ej, der er de små klasser. Men herover begynder det hele. Og her er hovedindgangen. Tada! Tak, lige måde. Reach from me, but you're here in my heart, so can't stop me if I decide that you're my destiny. What if we rewrite the stars, say you and me? Så er det farlige sted, hvor man gik fra de små klasser over til de helt store, nemlig dem over for 10. klasse. Og de var farlige, fordi at de havde nemlig knallert. Og de kørte rundt for dem og larmede og generede os alle. Men vi turde godt i dag, fordi vi er far med. Maybe the world could be yours tonight. You think it's easy? You think I don't wanna run to you? There are mountains, and there are doors that we can walk through. I know you're wondering why, because we're able to be just you and me. Within er det så at høre på centralskolen? Så, lad os gå om på den anden side. Og så hvis man var helt rigtig heldig, så blev man kørt af far. Og så blev man sat af hernede i det her hjørne. Og så havde man 5 minutter til at sætte den over til mit skud. Lad os gå herop. Det er her de små klasser, de holder til. For jeres altså for eksempel Franks adresse, det er ikke, og telefon. Nej, lige efter pigerne hernede af trappen. Eller jorden er giftig. Det var også en god lejr. Og jorden var giftig, så man døde, hvis man rammes. Og nu er du 32 år og har stadigvæk svært ved det. Ja. Men så var det jo svært at komme herfra og over på det der stykke der. Jeg ser det stadig pænt. Jeg er forsigtig, at jeg kommer til kolde. Og så må man jo tilbage igen. Det skal vi ikke prøve. Nej, det skal vi ikke prøve.